God aften. Jeg har lige nørdet lidt valgmatematik, og så fik jeg lyst til at lave en lille video om, hvordan det egentlig fungerer. Og det er sådan et lille eksempel med, hvordan vi skal fordele 4 mandater ved et valg, hvor der har været 3 forskellige partier, som hedder A, B og C. Og der bliver brugt den der metode, som hedder D'Hondts metode. Og det er faktisk den, der bliver brugt til kommunalvalgene i Danmark. Og det man gør, det er, at man går ind og kigger på, altså parti A her har fået 1000 stemmer, og B 500 og C 300 i det her eksempel. Og så laver man nogle linjer nede under, hvor stemmetallene står, hvor man deler først med 2, 3, 4, og hvis nu man havde brug for at fordele rigtig mange mandater, så kunne man blive ved med at dele derud af med flere tal. Et større hver gang. Og så går man ind og kigger på, hvem har de største tal i den her tabel her. Og hvis jeg lige går ind heroppe i tegning, så kan jeg gå ind og tegne og sige, okay, jamen 1000 det er jo det største tal. Så nu har A sikret sig det første mandat, der bliver delt ud. Og det næste store tal, det er jo 500 her, og det har både B og A. Hvis man skulle være så uheldig, at der er 2 tal, der er fuldstændig ens, så trækker man sådan set lod om, hvem der skal have mandatet. Men nu er der jo 4 mandater, der skal fordeles, så begge tilfælde her bliver der fordelt et mandat. Og det sidste mandat, det 4. mandat, det går så til det største tal, der er tilbage nu, og det kommer til at gå hernede til 333. Så som det ser ud sådan helt grundlæggende, så får A 3 mandater i byrådet, og B får 1 mandat. Men så er det jo så, at man kan indgå de her smarte valgforbund. Og det ændrer lidt på billedet. Og vi kan lave flere forskellige, men jeg har 2 eksempler her i Excel-arket. Vi har et valgforbund mellem de 2 små partier, altså B og C er gået sammen og laver et valgforbund. Og så bliver deres stemmer jo lagt sammen og giver tallet 800. Altså de 300 og de 500. Og så kan A og C kan jo også gå sammen, og de bliver jo så et meget stort. Det er jo de 2 store partier, der er gået sammen, og de får så ikke de 2 store, men det er det helt store og det lille er gået sammen og kommer så op på 1300. Og lad os lige starte med over med valgforbundet af de 2 relativt små. Hvordan vil de konkurrere? Og hvis nu vi lige går tilbage, sletter vi lige det meste her. De skal jo konkurrere herover med A, fordi A er jo ikke med herover ved B og C. Og så kigger vi, hvad er det næste største tal, når A skal konkurrere med den linje herover, jamen det er jo så 800, så B og C får her et mandat til deling. Og så kigger vi næste gang, hvad er det næste største tal, jamen det må blive 500, det har vi herover. Når A, og hvad bliver det næste tal, hvad er det største, jamen der er det jo 333 eller 400, det bliver jo så 400, så nu får B og C altså til sammen 2 mandater, og A får 2. Og så bagefter, nu skal B og C så fordele mellem sig, hvem der skal have, og så går vi så tilbage og kigger herover på deres oprindelige stemmetal. B fik 500, det vil sige B får i hvert fald det ene mandat. Og hvad er det næststørste tal? Ja, det er faktisk 300, så nu får C så mandat nummer 4, når det bliver fordelt ud. Så det var en fordel for C at indgå det her valgforbund med B, for nu er C også blevet repræsenteret i byrådet. B har ikke fået noget ud af det i det her tilfælde. Man kan selvfølgelig lave nogle andre tal, og så kan det være, at der kan være en anden situation. Nu prøver vi lige at se, hvordan det ser ud, hvis vi laver udregning med A og C. Så fjerner vi lige noget af det her igen. Så nu skal A og C, de skal jo så konkurrere med B her. Jeg skal lige have fjernet den der 1000 der. Så A og C, det er jo klart det største tal her, ikke? Og de skal konkurrere med B om at have store tal. De får det første mandat, de får også det andet, for det er det største B kan byde ind med herover, det er jo et 500. Men så, når vi går herned til det næste tal, A og C byder ind med, så vinder B faktisk et mandat her. Og hvem skal have det sidste mandat, nummer 4? Jamen det bliver jo så A og C hernede med 433.
Så nu får A og C til deling 3 mandater, og B får 1 mandat for sig selv. Og så skal A og C så fordele, og der går vi så tilbage her igen og kigger, og ser, ja, men når det kun er A og C, der sammenligner sig, så er der 1000 til A, det er det største tal. C kan ikke rigtig være med, har kun 300, så kigger vi 500, C kan stadigvæk ikke være med. Og de havde jo 3 mandater til deling, og så går vi ned og siger, så bliver det faktisk også A, der får det 3. mandat i den her situation. Så hvis A og C indgår valgforbund, så bliver resultatet fuldstændig det samme, som hvis der ikke var indgået noget valgforbund. Og I kan jo selv prøve at lave jeres egne regneeksempler og sådan noget. Jeg har faktisk lavet et helt eksempel med alle 31 mandater i Slagelse Byråd og brugt nogle af de der prognosetal på, hvor mange procent de forskellige partier vil få i Slagelse, for at prøve at lave en eller anden, hvordan kunne byrådet komme til at blive sat sammen. Men det er et meget stort Excel-ark, så det er jeg ikke helt færdig med endnu. Men det kan være, at jeg laver en video om det senere.